vor tid har børn mange goder, er godt beskyttet af fader og moder. Alt kan man få og finde på internet, selv ganske små synes det temmelig let, helt uden at svede. Blot tryk på en knap, og du får en side. Men i gamle dage var der jammer og klage. Livets pinsler ingen ende vil tage. Hverdagen var fyldt med sult, nød og pest. Fattige havde ingen jord, køer eller hest. Kun ridefodens tørre tæsk, så kroppen lignede stribet flæsk. De ejede hverken gods eller guld, men var mod og livsvilje fuld. Vi rejser nu tilbage til den mørke middelalder, som slet ikke var så mørk endda. Den startede omkring år 1050 under kong Svend. Danmark var blevet et kristent land, men derudover var ikke meget som i dag. De fleste folk levede på og af landet. Samfundet var hierarkisk opdelt, og alle havde sin plads. Magten lå hos kongen og kirken. Sådan startede de første par hundrede år, hvor livet gik sin vandring. Stop, stop, stop. Prøv at kigge ud over sævekanten. Du keder dem jo ihjel. Alt det der kan du selv læse. Men jeg skulle lige til at fortælle om en spændende begivenhed den 22. november i 1260. Nu begynder du ikke igen. Det er så længe siden, det ikke kan være særlig spændende mere. Der bruger du igen min fortælling. Det er faktisk Danmarks sidste kongemord, men det er måske ikke spændende nok for dig. Et mord, siger du? Jo, det lyder da okay spændende, men jeg vil hellere se det. Vil I ikke også det? Jo! Jesse, hvor er du? Au, hvad er det? En ny hestesko. Hvor kommer den mund fra? Jeg må videre, men det er nu mærkeligt at lægge en hestesko her. Har far lavet den? Nå, der er du, Jesse. Hvordan går det? Jo, meget godt. Det er nu rart at ligge her og kigge op i luften, når det er varmt. Jeg troede, du sov. Nej, jeg skal jo passe dyrene. Hvad har du der? Er du ved at samle sammen til en hest? Nej, i pjathovedet. Jeg fandt den i skoven. Hvor tror du, den kommer fra? Det må være en fremmed hestesko, for i Rugemølle har vi kun plovheste, og de bruger altså ikke sko. Kan den være på Borgholdet, kongens? Eller klosteret? En vejfarende? Måske en røver, som er reddet uden om Rugemølle i nat. Fordi hvis han var reddet igennem Rugemølle, så havde hun lykket, og så havde vi jo nok hørt det. Ja, hun er godt. Hvordan går det for os med kæresten? Jo, det... Skal I snart giftes, eller har du fundet en, der riger? Nej, er du tosset? Lige børn leger bedst, for hverken din søster eller jeg har gjort penge, så vi er lige fattige og sultne. Har du spurgt hende? Nej, jeg gør det snart. Håber jeg da. Har du forresten hørt, at kongen A. Glibling er begyndt at mødes hemmeligt med Mark Skis kone, den lille Mark? Det siger du ikke. Er det ikke snart over 10 år siden, han sidst var sammen med hende? Hvor har du hørt det hen? Rygterne sviger i hele sommeren. Han skal måske passe på. Det er ikke så smart, at han har gang i en rygter over det hele. Den ser ellers ud til at være godt udmattet. Muligvis, Rønne. Men jeg gider ikke, at det er dyr. Men jeg er ved at være træt. Jamen, deres majestæt. Hvorfor ikke? Behøver du virkelig spørge om det? Rart og arvet! Deres majestæt! Hvorhen? Mod vest! Et lille mil om træt! Behøver du det er så langt? Hendes egen ægtsbarn vil ikke skulle være på hendes egen egen. Nå, ja. Afsted! Deres majestæt, lad mig ydmygst bekende min misbilligelse af dette foretagende. Du behøver ikke blande dig i mine private sager, Rønne. Rid hjem, hvis du vil. Jamen, deres majestæt, jeg rider længere og længere ud på heden og uden eskorte. Åh, hvad skulle der kunne ske? Niels Ulfred rumstrer rundt her på egnen, og jeg stod ikke rigtigt på denne arvede bænkstøn. For satan, Rønne, du er da selv revyret om din jagtmester. Jamen... Hold nu din kæft, Rønne. Du giver mig hovedet. Så farven lidt op. Det bliver dårligt her. Det er der!
Jeg skal da love for at have liv og glade dage. Ja, det må du nok sige. Ja, det må du nok sige. Nu må det bliver spændende at se, om vi kan få afsat de her skin. Det skal vi snilt få hals på. Nu skal vi bare lige have sig velkommen ned. Har du forresten hørt, hvad der sker på Kongsgården i Norge? Næh, er det noget særligt? Ja, Margrethe og kong Håkon har fået en søn. Nå, det er det, du mener. Det er da gammelt nyt. Han er vist 5 nu. Nå ja, men jeg hørte det først fra Søren Smed i sidste uge. Det må du nok sige. Så har vi også fået en ny konge. Og men nu er han jo lige lovlig ung, som han skulle bestemme over hele landet. Det er vist godt, han får lige hjælp af mor. Ellers ville det gå helt. Det må du nok sige. Pyha, det var barske tider. Blev gift som 10-årig, og så blev det slået. Godt, det ikke var mig. Ja, det var hårdt. Jeg mente, at hvis man ikke slog børnene med jævne mellemrum, ville de vokse op som hæmningsløse og uopdragne mennesker. Som de sagde, Ries gør et godt barn. Måske vi skulle genindføre denne skik. Nej, er du gal? Men på den anden side, det kommer som 5-årig. Det må da være ret sejt. Nu fik han jo ingen reel magt. Desværre ville skæbnen også, at han døde ganske ung. Så i en alder af 34, måtte Margrethe handle hurtigt for at sikre tronen. Hun adopterede derfor sin søsters barnebarn, Burgislav, på 6 år til at være konge. For kvinder kunne ikke arve tronen. Hvor dronning er gavn, men ikke er navn. Det er vel bare almindelig kvindelist. Lidt mere end almindelig, vil jeg mene. Hvis hun ikke fik sin vilje i mandeverdenen, skulle hun ifølge rygtet ikke være bange for at bruge vold og magt bag sine ord. På den måde blev hun udnævnt til fuldmægtig frue, husbund og hele Nordens mønter. Og i løbet af de 23 år, hun regerede, lykkedes det hende at samle de 3 lande, Norge, Sverige og Danmark, i én fælles union, Kalmarunionen. Go Margrethe! Ja, hun var en sej kvinde. Eller som man sagde i middelalderen, en gæv kvinde. Men der var flere problemer i landet, udover at hun slås til det adel og stormændene. Landet blev med jævne mellemrum ramt af pesten, eller den sorte død, som den også kaldes. Det må så være derfor, det hedder den mørke middelalder, den sorte død, mand med len. Er I med? Pesten lagde mange landsbyer øde, og sådan gik det også i Lavs og Bundes by. Derfor drog de 2 kammerater mod Kalmar, hvor Lavs' onkel Nikolaj boede. Vi skal til Kalmar. Der bor min farbror, Nikolaj. Så kan I få smadret på et morgenfag.
Hvad er det? Det er en kæmpe ceremoni, hvor Erik og Thomas gæste som konge af Danmark over Sverige. Ja, og I kendte mig, som sygdom er helt væk til det vis. Nu er ikke mere snak. Er alle mænd så til at se dans, at vi skal sove? Det er vist min gode
jeg bedre forstå. Men du er i kloster. Hvad gør vi så? Det er også så nok. Jeg må tale med Apple. Hvor fandt? Kan du ikke tage dig børnene i, mens jeg taler med Apple? Kom med mig, så skal jeg gå husly på natten. Thank you.
Men jeg ser komme afsted. Bare vel til Søren Smedøver, hvad vi har aftalt. Han bliver ellevild. Abbeden Antonius skal må lov til at forlade klosteret og rejse mere hjem til Thy. Pesten har taget så mange, at der er mange kirker, hvor det ikke har været gudstjeneste i lang tid. Jeg har fået den opgave at blive præst. Åh, hvor er det godt, vi fandt dig, bror Johannes. Så skal det nok gå. Du kan være præst, og lad os lade dyrke jorden til præstegården og holde hus for dig. Ja, lad os komme afsted. Vi har en lang rejse og livet foran. Hvem søren er det? Det må være Martin Luther. Hvorfor tror du det? Fordi han afsluttede middelalderen. Jamen, hvem var Martin Luther, og hvordan afsluttede han middelalderen? Jo, nu skal du bare se. Men det må I alle sammen vente med at høre mere til. Tak for i aften.